Hey, har jeg ikke set dig før? Jo. Aldrig mig gæt. Ja, du virker bare så bekendt. Ja, jamen. Du er skuespiller. Nej. Det er sgu da Kim Botten, ja! Nej, vi mødes tit nede på skolen. Nå ja, for helvede, nede på barskolen! Hold kæft, det er godt at se dig, man. Kan du huske det? Det var sidste år. Vi lavede sandwich på hende der. Og gav for mig kun 15, var hun ikke? Godt at se dig. Nej, du er klasselærer for min datter. Nede på Lønborgskolen. Ja, ja. Ja, Stine fra 9A. Ja, ja. Stine. Ja. Ja. Skal du med dem til Krakow egentlig? Ja,